Det næste punkt, vi har i dag, det er IFC i afleveringsfasen, og det er faktisk mig, der skal indlede på det. Det som, jeg skal sige lige for at ridse nogle rammer op omkring det først, og lige for at vende tilbage til Franks kommentar på det med 40% og Sørens også. Noget af det, som jeg starter op med, det er, der er jo ikke noget, der er helt perfekt fra starten af det, IFC heller ikke. Men det, der er positivt, synes jeg, man kan lige tilføje omkring IFC, det er, at selve formatet er meget stabilt, og det har været meget ensartet igennem rigtig mange år. Og det, der gør, at vi får det bedre og bedre, det er netop, at vi er bedre og bedre til at implementere det i vores arbejdsgange. Og derved får vi meget mere værdi ud af den måde, som vi ser IFC på i dag, i forhold til for år siden. Men for at komme videre med det her, så det, som er mine rammer for det, som jeg skal tale om nu, det er IFC i forbindelse med afleveringen, og det er set ud fra en rådgiververden, og det er det, som Nias her, så hvor jeg er i dag, vi beskæftiger os omkring det her, og jeg specielt beskæftiger mig omkring det her bygherrerådgivning, og det er jo ikke et spørgsmål om at snakke så meget omkring software eller noget andet, det er mere et spørgsmål om at prøve at finde nogle, være kritisk over for de løsninger, der er der, og stille nogle spørgsmålstegn omkring, hvordan og hvis vi skal gøre det. Og hvis vi prøver at tage en slide frem, jeg har 3 ting, som jeg godt sådan synes kommer ind, hvor det er, at man siger, at det her det er i hvert fald noget af det, der er interessant, når det er, at vi snakker om digital aflevering, og vi snakker omkring data til driften, og hvordan får vi overført det fra vores projekt til driften i virkeligheden. Fordi det er 2 forskellige verdener, men i virkeligheden med de samme data i. Så det første, jeg vil gøre, det er, at jeg vil kort fortælle omkring, hvad er det for en udfordring, vi står overfor, når vi har et projekt, som vi skal over i driften. Den anden del, som det er, det er, at jeg vil prøve at kigge lidt på en sag, som vi har kørt, hvor vi har haft et udbud, håndteret et udbud for Region Midt omkring et fælles driftssystem, som gælder på hele Region Midt i dag. Og til slut så kigge lidt ind på den digitale aflevering. Hvad er det egentlig, som er vigtigt, eller hvad er det for nogle punkter, man skal igennem? Hvis du giver trykke en gang. Det første, som der er, det er sådan en lille fin håndtegning af mig selv. Det er altid godt at have med jo. Men det, som det drejer sig om her, det er, at når vi kigger sådan lidt ind i den her verden, hvor vi snakker om projekt i den ene side, og vores drift i den anden side, så har vi jo sådan, at hver gang der starter et projekt op i dag, så er det jo sådan, at man i bund og grund bør, eller nogle gange gør man også, men man rådfører sig virkelig i forhold til driftafdelingen og siger, hvad er det egentlig, I også kunne tænke jer at arbejde med efterfølgende. Fordi når vi kigger på byggeriet, så er det ligesom den tid, som vi skal arbejde med det efterfølgende overstiger jo langt den indekssum, som der er på det. Så derfor er det interessant. Og jeg synes også, det der er meget positivt ved driften i dag, det er, at der bliver mere og mere fokus på det. Så det indgår sådan set fra starten af allerede nu, når man går ind i projektet. Så det som jeg prøver ligesom at slå lidt op på her, det er, at man sidder i en situation, hvor man har et projekt, som skaber en forfærdelig masse projektdata. Vi har lige set nogle lister bare i kvalitetskontrollen, som er meget, meget lange. Det er ikke alting, som vi virkelig ønsker at køre drift på. Der er rigtig mange ting, som vi ikke ønsker at køre drift på. Men der er også nogle ting, som er sindssygt vigtige for os at køre drift på. Det, der ligger i det, er, at fra projektet er der ligesom en arbejde med at få skabt den her over til den digitale aflevering. Og nogen vælger i projektet, og det er den røde krans, der ligesom angiver det, der er den digitale aflevering, den ligger i projektet. Så det er projektfolkene, der angiver, hvad det er, der skal lægges over i den digitale aflevering, og hvad der ligger til den videre bearbejdning, når huset skal driftes en dag. Den anden mulighed, som vi arbejder med, det er at sige, at det er jo driften, som vi virkelig skal anvende dataer. Og en god gammel skik har jo altid været, at modtager data også den, der bestemmer, hvordan de data skal puttes ind. Det gør det nogle gange lidt lettere. Og det har vi jo set rigtig mange gange, hvis det er, at man skal integrere op mod et økonomisystem, så det er rigtig let, når det er økonomisystemet, der placerer dataerne, i stedet for den, der leverer dataerne, det der prøver at placere dem. Og det er lidt det samme her, det som vi i hvert fald kan se, der er nogle fordele i omkring, det er, hvis det er, at driftssystemet indeholder den digitale aflevering, og gør det på en struktureret og en styret måde, så man allerede i forbindelse med aflevering af dataerne, har de driftobjekter og de bygningsdele og de rum, som man ønsker at arbejde videre på, og den hvis man sige model, eller den 3D-model, som man ønsker at arbejde på. Så det som vi ligesom arbejder lidt med her, det er, at hvis vi kigger på det her, der er en proces, der siger, at projektet skal ind i den digitale aflevering. Der er noget arbejde ved det, for at komme over i driften. Og når vi kommer hen videre på det her, så er det sådan ligesom, at når vi så skal bygge videre, eller vi skal udvikle, eller vi skal gøre noget andet, så er det jo ofte sådan, at det er driften, der gerne skulle kunne levere nogle opdaterede modeller eller tegninger på, hvor er vi henne, når der skal arbejdes videre.
og det er det, som den sidste pil ligesom smider tilbage den anden vej. Så nogle af de ting, som vi ligesom prøver at bede vores bygherre om at tage stilling til, fordi det her er meget et spørgsmål om at tage en stilling til, hvad er det egentlig, jeg gerne vil, og hvad er det egentlig, jeg vil ud af det, når jeg er færdig med det her. Det er at finde ud af, jamen har man noget, så kan man lige så godt, og kan det bruges til digital aflevering, jamen så brug det, fordi så er du et step af vejen. Og nogle projekter, der vil man sige, jamen vi har ikke noget, vi kan ikke tage stilling til på nuværende tidspunkt, hvor det er, vi er henne, og det her system. Vi skal først i gang med det nu. Jamen så bliver man nødt til at benytte sig af at sige, jamen så projektet laver den digitale aflevering. Men ligegyldigt hvordan og hvorledes, hvorfor der er de her 2 små kasser lagt an her, det er, der vil altid være et stykke arbejde forbundet med at få masseret de data til, så de passer til den næste fase i projektet. Det vil der altid være. Og det er noget af det, som vi prøver sådan set at hjælpe til med, hvis du gider trykke en gang. Den anden ting, som jeg vil prøve at kigge ind på her i dag, det er sådan lidt omkring, med baggrund i netop, hvordan skal man bearbejde det her, så fik NIOS i 2012, må det have været 13, start 13 tror jeg det er. Der fik vi en opgave i forbindelse med, at Region Midt, de bad os om at hjælpe på at udbyde et driftssystem, som skulle være et fælles system for hele Region Midt. Og i første omgang, så kan man sige, så tænker man ind sig selv, det var der jo ellers en ordentlig stor mundfuld at tage, og tro på, at man kunne tage en beslutning, der sagde, at alle regionens ejendomme, altså psykiatri, hospitaler, og så regionens gård, skråstreg, kontor osv., at de skulle kunne smækkes ind i en og samme system. Det, som jeg tror, der var den største udfordring, det var at få enighed om, at det skulle lade sig give sig. Men det positive, kan man også sige af ved det er, at ved at vælge det her ene system, så skal der kun tages en beslutning en gang. Så det vil sige, at man kan beslutte sig for at sige, det er den her klassifikation, vi vil anvende i driften. Vi kan beslutte os for at sige, det er sådan her, vores bygningsdele, de skal læses ind. Og det, som har været, hvis man siger, en af de krav, som Region Midt stillede, det var, at de sagde, at vi vil have, at der skal kunne anvendes IFC til at læse modellen ind. Vi vil kunne trække rum og bygningsdele ud af den her IFC-model, og vi vil kunne anvende de informationer, så det er, at når det er, at vi laver digital aflevering, og entreprenøren eller rådgiveren, eller hvem det nu er, der skal lægge ekstra information og sætte noget mere værdi til de her data, kan gøre det på en ensartet og struktureret måde. Så alle vores byggerier, de kommer til at ligge i samme system, og vi kan køre benchmarking på, hvordan vi laver drift på tværs af ejendomme, på tværs af hospitaler, og på tværs af det ene og det andet. Med det udgangspunkt har man så lavet et udbud, og der er jo selvfølgelig en del kravspecifikation forbundet med det, og få det gået på plads. Og nogle gange, så kan man sige, når man laver sådan noget, så sidder man og tænker sig selv, skal det være mere detaljeret, skal det være mindre detaljeret, osv. osv. Og der var ikke rigtigt på det tidspunkt, da det blev udbudt, tror jeg sådan set ikke, der var nogle systemer, der kunne det hele. Men undervejs, så kom vi igennem det her, og fandt ud af, at der var et produkt, der hed Main Manager, som faktisk kunne leve op til de fleste af de spørgsmål og krav, som vi stillede i forbindelse med vores udbud. Det som en anden ting, som jeg skriver her til bunden her, det er, jamen, den rolle, som vi spiller i NIOS, det er, at vi hjælper til i hele rådgivningen op til sagen. Og det man så har valgt i Region Midt, det har man valgt at sige, jamen nu har vi ligesom købt et system, og så er det leverandøren, der skal hjælpe os med at få det implementeret, hvor vi så står på sidelinjen og kigger med. Hvis vi prøver at trykke en gang. Den anden del, som jeg går ind på her før, det er lidt omkring den her fælles reference. Og det, som der er specielt er omkring en fælles reference, det er jo, hvis man skal lave noget på tværs. Om det er, at man skal lave en søgning, der går ind på og siger, hvordan og hvorledes, så hvilken bygningsdel bliver driftet, hvor meget, eller om man er i gang med at lave en tidsplan, eller hvordan og hvorledes, så er det meget rart at have et fælles klassifikationsapparat, som man kan gøre det. Det, som jo bare er sagen, det er, at man vil jo gerne køre med CCS, men alle de gamle byggerier er jo ikke lavet med det jo. Og nu ser alle de gamle byggerier, selv byggerier som Skyby, der er stadigvæk undervejs, er jo heller ikke lavet med det. Så det vil sige, at der er noget udfordring forbundet med at konvertere for at få den her, hvis man siger, driftklassifikation, som er ensartet for alle bygninger. Der er selvfølgelig et stykke arbejde i at konvertere det. Men det bliver der taget beslutninger om, og det bliver der arbejdet med, og så længe der bliver arbejdet med det, der er udvikling, så er det fint.
Den anden ting, som jeg også var inde på lidt, det er omkring den her BIM-indlæsning via IFC. Det er vigtigt, at den er ensartet hver gang. Og det er vigtigt, at den fungerer rigtigt hver eneste gang. Det sidste omkring det her, det er, at hvis vi snakker omkring den her digitale aflevering, så kommer vi jo også hen på IKT-aftaler i virkeligheden, fordi det er jo en del af sagen. Jo. Det som vi snakker om her, det er IFC som et fælles format. Det er fornuftigt. Definere og dokumentere, hvilke data, der skal være indeholdt i IFC-filen. Som Frank var inde på, der er nogle data, som vi godt kunne tænke os var i IFC-filen, så vi kan få proppet derned. Men der er også en masse data, som vi heldigvis kan få proppet derned. Og der er nogle identity data, og der er nogle forskellige data, som man gælder om at definere i sin IKT-aftale, fordi ellers så har man ikke tjek på, hvor de er henne, når man skal læse dem ind. Og det er netop det her med, når man skal flytte data, så er det altså vigtigt at vide, hvor de er henne, inden man begynder at flytte på dem. Den anden ting, det er sådan med at definere omfang i IFC-filen, fag og detaljeringsgrad. Det er sindssygt vigtigt, at når man skal køre drift på noget, så er det vigtigt, at detaljeringsgraden og indholdet svarer til det, man skal køre drift på. Det hjælper ikke noget, vi har alt muligt andet med, så bliver det for tungt. Sådan er det bare. Og det sidste, det definerer det her dataniveau for bygningsdel afhængig af vedligehold. Jamen igen, der er forskel på, hvordan vi vedligeholder, kommer an på, hvad det er for en bygningsdel, vi er færdige i. Og det skal vi tage stilling til med det samme. Og så trykker en gang. Og noget af det, der er allervigtigst, det er, sørg for, og det er ligesom erfaringen på det her, sørg for, at det fremgår klart af IKT-aftalerne, specifikationerne osv., så det kommer med, så man ikke skal sidde og diskutere det efterfølgende. Sørg for, at de her enkelte ting, der er nødvendige, de er på. Sørg for, at de står klart og er, hvis man siger, er afklaret, inden det er, den her IKT-aftale, den træder i kraft. Hvis du trykker en gang til, så tror jeg sådan set, at det var det her. Det var det, jeg ville sige omkring det her med at aflevere data ind til driften. Det næste step her, det er Gert Mølgaard, som vil vise lidt omkring Main Manager og fortælle lidt omkring den her proces, der foregår ved den digitale aflevering. Tak skal I have. Jeg hedder Gert Mølgaard, og jeg kommer fra Main Manager, som I allerede har hørt omtalt. Og vi har jo i hvert fald som minimum en opgave, og vi har også flere, omkring digital aflevering. Digital aflevering, det er jo noget, der har eksisteret i rigtig mange år. Og det, der er bare nyt, det er at få det ind via IFC. Den måde, som vi har fået gennemført digital aflevering tidligere ved, det har jo været ved manuel inddatering i softwaren, det har været ved CAD-indlæsninger, det har været ved Excel, og endelig ved databaseindlæsninger. Så vi har haft digital aflevering længe, men IFC er en ny udfordring. Og der har været flere indlægsholdere her i dag, der har fortalt om de udfordringer. Og en af de ting, et af de projekter, som vi arbejder på nu, det er jo blandt andet de supersygehus, der skal være i Region Midt. Og som I allerede har hørt, så har der har været udfordringer i det projekt, også fordi vi blandt andet kører med flere klassifikationer. Men der er også udfordringer i, at den måde, som de forskellige rådgivere, uden at have nogle standardiserede vejledninger i, hvor skal dataene på objekter, egenskabsdata på objekter, og kan egenskabsdataene overhovedet være i IFC'en, er der en anvisning til det. Det er man ved at løse på nuværende tidspunkt, fordi det er sådan, at vi er med i en gruppe, hvor Dansk Standard og Norsk Standard og Statsbygg i Norge deltager, for at lave et oplæg til, hvor vores data de skal ligge henne, når vi snakker driftsdata. Mange af de data, som vi allerede har hørt om, de er rimelig uproblematiske. Når vi snakker om bygningsgeometrien, så er der fat på det. Og vi kan se, når vi importerer fra IFC, at så får vi jo nogle flotte bygninger op. Vi kan sagtens se, det er den grafiske brugerflade, men det vi kan have problemer med, det er at få dataene ind i Main Manager. Det vil sige, problemet med at få dataene til at ligge, således at det umiddelbart er driftsdata. Det vi har gjort, der vil gå, sådan som vi vurderer det projekt, vi er inde i nu, så vil der gå et par år,
inden vi har standarder for, hvor dataen skal ligge. Det vi i stedet for har gjort, det er, at vi har lavet en modulerbart mulighed for at gå ned i IFC-modellen og tage dataene ud og lægge dem der, hvor det er, de skal ligge, når det er, vi skal bruge dem som driftsdata. Det vi ser, det er jo, at i de par år, der går inden standarden er der vil der være projekteret en hel masse, og på nuværende tidspunkt er der projekteret en hel masse, og det skal vi have en fleksibilitet til at tage hånd omkring de data. En mulighed er også selvfølgelig, at data, som vi ikke kan have i IFC i dag, dem kan vi lægge ved siden af i et Excel, og så kan vi importere den vej. Vi laver altså nogle ID eller tager nogle ID ud fra IFC'en og bruger dem nede i Excel. Så kan vi lave sådan en kombineret import. Det er det, vi gør i dag. Og jeg vil godt have det første tilbage igen. Ja, det er fint nok. Det vi har jo gjort noget erfaring i tidens løb omkring digital aflevering. I det hele taget, det at få noget fra den sidste del, entreprenørerne, det kan være meget vanskeligt. Og når vi snakker om rådgiverne, så er det bare lidt vanskeligt. Derfor har vi, det vi har gjort, det er, at vi har lavet i vores software en proces, som skulle være rimelig godt forklarende på, hvordan vi tager fat i dataene. Og det I ser her, det er, at vi har en menu her for bygningsgeometrien, så har vi en for bygningsdelene, det vil altså sige objekterne, og så har vi en mulighed for at koble objekterne til geometrien. Så vi i den efterfølgende drift og vedligehold har også let ved, fordi nu får vi nogle helt andre begreber ind. Det er jo, at vi skal føre blå mænd, brugere af bygningen, hen til de rigtige steder og kan angive eksakt, hvad det er, vi har med at gøre. De tre her, dem anser vi for at have rigtig, rigtig store fordele, hvis det er, at vi kan tage fra IFC og importere, således at dataene de ligger rigtigt. Så kan vi bygge på dem bagefter. Det er muligt, at vi også kan tage andre ting, således som hovedsageligt nok i Excel i dag, som planerne for det forebyggende vedligehold. Men de tre her markeret med rød, er der kæmpe fordele ved at kunne implementere direkte fra IFC. Hvis vi har prøvet at gennemføre eller import af nogle af modellerne, som allerede ligger på hospitalerne, og jeg tror, at det som hvis jeg husker rigtigt, så tager det cirka 15 minutter at få bygningsgeometrien, objekterne og de egenskabsdata, der ligger derpå, ind i softwaren her. Og det er rigtig, rigtig mange timers arbejde, hvis det er, at vi skal lave det her manuelt, eller bare lave det som data, vi fylder ind i Excel og importerer derfra. Også den øvelse vil tage lang tid. Så der er en kæmpe værdiskabelse i det forarbejde, der bliver lavet i byggeprocessen, når det er, at vi har dataen til det her. Så er der nogle andre menuer her, som vi også kan komme ind i, og de fleste af dem vil vi nok i dag skulle lave manuelt eller importere via Excel efterfølgende. Men temaer for geometrien, for objekterne, zoneopdelingen af geometrien, det ville også være en stor fordel, og det kan lade sig gøre at få det via IFC i dag. Det vi har lagt ind, vi har hørt en hel masse om i dag omkring kvalitetssikring, og kvalitetssikring af BIM og IFC, det skal selvfølgelig foretages, inden at dataene kommer til os. Og det der også skal ske, det er jo helt i dets vorden her, skal vi og vores driftsherre med ind over. Og det synes jeg, og det tror jeg, I kan stemme i for os, at det at få driftsfolkene ind fra starten af, og få defineret, hvad det er, vi vil have ud i den sidste ende. Vi vil jo ikke have alle data ud fra IFC'en, vi vil bare have nogle driftsdata ud.
Det er et forsømt område, men det er altså noget, der skaber værdi nu, hvis det er, at vi i modellen kan beslutte, hvilke data vi skal have ud, i stedet for at sidde og lave delvis manuel importer bagefter. Kvalitetssikringen har vi lagt ind, det var egentlig det, jeg startede på. Det er sådan, at vi kan godt fra starten af beslutte, hvilke mængder er det, der skal lægges ind af forskellige anlægstyper, egenskabsdata osv. Og det kan vi lægge op i en matrix, og efterhånden som vi registrerer det, så kan vi få matrixen automatisk udfyldt og lave en kvalitetssikring for, om vi har fået dataene ind i drift- og vedligeholdssystemet. Det vi også kan, jeg har også kvalitetssikring på her til sidst, og det er sådan, at når vi importerer i driftssystemet, når vi manuelt lægger nogle ting på bagefter, så kan vi for hver eneste adgang, der er ind i systemet, hver eneste bruger, der kan vi gå ind og lave kvalitetssikring inden og sige, skal de her data være aktive? Skal vi tilbagevise dem med anvisning om, hvad der er, vi mangler? Og det ligger i det her. Det vil sige, at vi får ikke bare dataene automatisk ind. Vi får også at vide, om dataene er i orden. Vi får også sådan en liste ud over, hvilke data, der er blevet importeret af de data, der overhovedet er blevet lagt til import fra IFC. Når det er, at vi laver nogle af de ting, som efterfølgende skal gøre, for eksempel at entreprenøren skal lægge dokumentation på, så har vi med den viden, som vi har fra tidligere, at det er svært at få det gennemført, så har vi faktisk gjort det, at vi i stort omfang har lagt det som drag and drops. Det vil sige, at man kan opbygge sit bibliotek af dokumenter. Man kan på sin venstre side vælge imellem objekter eller bygningsgeometrien, og vi kan endda også lægge det ind som grafik, og så kan man føre med drag and drops tingene derhen, hvor det er, de hører til. Og vi kan massemarkere og føre den samme dokumentation hen flere steder. Det er egentlig det vi har omkring import i dag fra IFC, og så de supplementer, som der skal til for at gennemføre det. Og hvis vi lige ser et sidste billede her, hvis du lige klikker en gang. Det vi får ud af det er vores liste over importerede data, og vi får selvfølgelig også grafikken. Og grafikken kan vi bruge til at, I kender det i forvejen, jer der arbejder med BIM IFC, vi kan bevæge os i grafikken, vi kan gå ind og pege på objekter, vi kan få data direkte på stedet, når det er, vi klikker dem op. Så 3D-modellen, den er altså også rigtig god, når det er, at vi bruger den inde i programmet. Jeg tror bare også, at vi her har lidt kulturproblemer. Vi kommer til at leve i 2D rigtig længe, og det er faktisk sådan, at vi kan frit vælge imellem, om vi vil have 2D eller 3D. Det var lidt om det praktiske i den sidste ende, aflevering digitalt. Er der nogen, der har nogle spørgsmål? Det kan jeg sådan set godt forstå, for mange af jer lever ikke i den verden her. Ja? Ja, denne her, den er 3D, og du kan... Hvorfor? Ja, om det faktisk er 3D, vi sidder med her. Det er en 3D-viewer, vi sidder med her. Og vi kan lige så vel også, når det er, vi laver vores tillægsdata, så kan vi godt bruge 3D-modellen til at lægge dem ind i. Så det er ægte, og det er til at arbejde med. Yes. Jamen, så siger jeg tak.